Og så har man klavier, og i dag skal jeg vise jer, at man laver slush eye, som er ret let. Sandali. Med de her. Sandali. Ja, det bruger jeg godt. Og jeg er dum. Okay. Så først tand is, som er slags sandali is. Det ligner bare min smag. Så I skal have... I skal have en lille kop eller skål. Jeg bruger kop. Jeg bruger skål. Og så skal I have en teske og en gaffel. Okay. Og så får I saksen. Så ja. Og det er lige meget, hvilken smag det er. Det har jeg også sagt til, bro. Så skal vi klippe den, som I alle sammen ved. Okay, så nu skal jeg se, hvor stærk det er. Jeg håber ikke, jeg er svag. Hvad så? Jeg er ikke svag! Yay! Okay, det er faktisk meget sjovt. Jeg gør det, fordi jeg synes, det er sjovt at gøre det, fordi... Jeg synes, det er faktisk det er sjovt. Okay. Så efter I har gjort det... Kan du gøre det her? Du er næsten ikke en hul. Og det er for det. Eller er jeg svag? Jeg er stærk! Jeg mister selv, så jeg... Okay. Jeg er stærk. Okay, så først... tag gaften. Og skeen. Eller ikke tag skeen. Og så bare gør det her med... Bare gør det her. Og så gør det, indtil den er helt knust isen. Ja. Så vi ses, når I har gjort det, eller når vi har gjort det. Jeg har sagt farvel. Jeg har gjort det. Eller vi har gjort det. Jeg tror så meget, at vi har gjort det. Vi synes, at to gafler, okay, det kan man også 10, men ligesom fem her og her, så... Ja, yeah. Min is er næsten helt knust. Men min er ikke færdig. Der er nogle stumper. Se, det der. Det er står her til der. Derfor må jeg så gøre det en kop. Og ikke nogen. Ja. Så må måske bruge saksen til at klippe det. Okay, det var så knap, synes jeg. Men vi ses efter, I har gjort det. Så efter, I har ligesom hakket i den noget tid, så kan vi også godt gøre den her det med tager, at holde. Det tager cirka 5-10 minutter. Ja, yeah, det er jo lige meget. Hvis vi siger, det skal bare mixe den. Vi skal ikke skrive alt. Vi skal. Så skal vi have den til, at den bliver slags. Smooth, skorstræk, et slags lidt hård. Okay, så man kan se her. Nogle rigtige slags. Så efter I har gjort det, så er det sikkert bon appetit, så er vi færdig. Vent, så skal jeg stille det her. Nu er det bon appetit. Så er det jeres tæske, som er lidt rundt. En gang, den er så her.
det ved de godt. Okay. Så det ser ret nice ud. Okay, så. Så kan I smage. I kan også sætte nogle andre ting i. I kan sætte frugt. I sender alt der. Smager præcis det samme, men bare mærk knust i det. Og nu har I lavet slåsajs. Og det var det om den her video. Og farvel.